Vi er næsten ved søen. Du er så godt som hjemme, prinsesse. Hvad? Ikke så hurtigt. Jeg skulle have vidst, at den lille ged og blæverfisken var venner. Eller måske lidt mere end det. Vi er kun venner, din slyngel. Og lad hende så være. Måske skulle du lade hende være. Du har jo allergi. En nævekamp. Ha? Troede du, jeg troede på den? Stefan, vis her, hvordan en rigtig nævekamp ser ud. Forsigtig her! Nus ham! Her, se! Er du okay? Hvis hun ikke kommer ned i søen snart, så klarer hun den ikke! Jeg kan ikke bære alt det her! Men jeg kan bære dig! Kom så! Plask, plask. Hvem skulle have troet det? En prins som mig og en blævret fisketing som dig? Ja, vi er faktisk slet ikke så forskellige. Og ja, det er en ære at kalde dig min ven. Ja, farvel. Hej, hej. Slapper! Godt gået, herre. Du ligner et gigantisk hindbær, men indeni er du en endnu større prins. Mange tak, Bert. Det værdsætter jeg meget. Tyllebløb, jeg går nu. Min pige. Det var dejligt at lære dig at kende. Hun kan ikke høre mig. Vi ses snart, Tyllebløb. Hej, hej. Ja, det er mig, prins Ivandov. Vi skal så videre her. Ja. Du har ret, Bert. En prins må ikke blive efterknyttet til nogen. For færen kommer altid i første. Tyllebløb!